Velkommen til Teknologirådets arrangement om civil anvendelse af droner. Droner er jo noget, der er på dagsordenen stort set hver dag. I medierne hører man om især militær anvendelse. Det har vi hørt om i forskellige år efterhånden. Men i Teknologirådet, der ønsker vi at være med til at starte den debat, der kommer til at handle om hele det her teknologiområde, når det flytter sig. Hvad kommer det så til at betyde for de områder i samfundet, der kan anvende droner? Det er stort set kun fantasien lige nu, der sætter grænser for det. Og så vejret, det hører vi om hele tiden. I dag er der en lille vind, det er ikke fordi det blæser så meget, men det er altså nok til at grounde dronerne helt af sig selv, som det ser ud nu. Og der er jo i hvert fald nogle begrænsninger i anvendelsesområdet. Det kan vi jo snakke videre om. Jeg har lavet et lille oplæg, en lille gennemgang af, hvor er dronerne henne i dag. Og så er diskussionsoplæg til børn, hvor kunne vi forestille os, at dronerne kunne bevæge sig henad i fremtiden. Med den overskrift, at hvis vi skal være med i den her udvikling i Danmark, så kan det nok betale sig at formulere en strategi, som måske kan betyde, at vi ikke, som det har været tilfældet i USA, er blevet nødt til at stanse noget af implementeringen af det civile anvendelse, fordi der simpelthen kommer ballade om privatlivets fred og hvordan vi kan anvende det. Teknologirådet er jo en not-for-profit fond, som gerne bidrager til udviklingen af droner, som skal have de her tre komponenter. Vi vil gerne gøre, at dansk erhvervsliv kan være i front på området. Vi vil også gerne have, at de droner, der så skal udvikles, at de faktisk bliver til gavn for hele samfundet. Og det skal ske i balance med eksisterende lovgivning, privatlivets fred, menneskerettigheder, sikkerhed, miljø og en lang række andre ting, som vi gerne vil sætte til debat, som er det, vi også prøver at starte her nu. Vi er i gang med at lave ansøgninger på droneområdet. Vi har især kigget på det maritime område, fordi vi tror, at det er der, at nogle af de udfordringer, som vi skal snakke om i dag, at de ikke er løst, men de er i hvert fald mindre. Der er ikke helt så mange privatlivsaspekter på havet. Der er ikke helt så stor risiko for, at der er nogen, der får vildfarende droner i hovedet, så man kan sige, at nogle af tingene, som er reelt udfordringer, de er måske mindre på havet. Og derudover så holder vi en europæisk konference om droner og måder at diskutere sikkerhedsinvesteringer på her i næste mandag. Den traditionelle militære anvendelse, det synes jeg, vi skal starte med, fordi det er stadig der, de langt største investeringer i droner sker. Det er det, der har bevæget markedet fra de første flyvende robotter til det, vi ser i dag. Nogle virkelig store maskiner. Nogle af dem er jo næsten 100 meter lange. De kan være i luften nogle af dem i flere uger. Så det giver nogle fordele, også for en militær indsats, som man jo ikke rigtig kan tilbyde almindelige piloter. Det er faktisk sådan i dag i USA, at der er flere, der får en dronepilotuddannelse, end der får en pilotuddannelse. Så dem, der taler for den her udvikling, de siger jo, at det er ikke sikkert, at der kommer ret mange flere generationer af de bukkefly og jægerfly, som vi har set før, men det vil sandsynligvis primært være ubemandet, der vil udgøre styrke i praksis. En noget andet og let model, vi har set der, men den har jo nogle helt andre fordele. Så det er også for at vise spændet. Vi taler altså om droner fra kæmpe, flyvende, ubemandet, men fjernstyret fra nogle gange fjernlæggende bunker, til sådan mere en personlig droneassistent, en PDA, kunne man næsten kalde det, som den enkelte soldat kan have i England, der ser man på, om man skal have sådan en lille drone
hvert fald til nogle soldater, simpelthen for at kunne give soldaten et overblik over den scene, den situation, der må være. Man kan måske imødegå det, man kalder friendly fire, som ikke er så friendly, men i hvert fald fire, hvis man kan være mere sikker på, hvem det er, man skyder på. Så den udvikling vil fortsætte, uafhængig af en dansk civilstrategi for at bruge noget. Det er helt givet. Politiet er jo nogle af dem, der ligger sådan med kan man sige, den militære indsats og også den disciplinerede civil indsats. Og de har været hurtige til at gribe muligheden. I både England og USA har politiet blevet indkøbt og anvendt droner. I de fleste tilfælde primært som sådan noget støtte til overblik i situationer, hvor de eftersøger nogen. Men der er også politi, som ønsker at lægge non-lethal, ikke dødbringende våben på dronerne. Det kunne være gummikugler, tåregas, andre ting, så man altså får noget, der minder om politiets sådan traditionelle måde at løse opgaver på, men med støtte fra små ubemandede, fjernstyrede luftfartøjer. Det har der været diskussion af, og det vil der fortsat være. Det gælder jo også politiets indsats i øvrigt. Altså, man kan se her, at politimanden får jo altså et noget science fiction-agtigt præg, og det er da også noget som samfund, som kan være interessant for at diskutere. Men det er i hvert fald en anvendelse, som ligger meget tæt på den udvikling, der har drevet droneudviklingen, altså den militære. Et andet argument fra politiet, det er, at udviklingen af droner er efterhånden så langt fremme, så det er jo noget, man kan købe i butikkerne for 2.000 kroner for en relativt avanceret maskine, som godt nok ikke lige i øjeblikket vil flyve, så bedst det for meget. Men i Warszawa, der er på YouTube en film fra nogle demonstranter, som har anvendt en drone til at få et til fuldstændig ukendt for almindelige mennesker overblik over politiets indsats. På videoen der kan man se, hvordan den drone letter der, hvor demonstranterne er, flyver ind over politiets rækker, og så man kan se, hvordan politiet de manøvrerer omkring. Det vil jo jeg tror ikke, at det gjorde alene med dronen, men det giver jo i hvert fald, hvad kan man sige, den anden side i sådan en situation, nogle muligheder, nogle teknologiske muligheder, som politiet jo så må forholde sig til. Vi ved jo, at vi allerede har talt en del om sms-kæder og folk, der ligger og ringer til hinanden og bruger internettet og sociale medier til at holde hinanden orienteret. Og der kan man sige, der er det her næste skridt. Der får man jo ikke bare en tekstbeskrivelse af en situation, og vi mødes der, men man kan simpelthen sådan set gøre hvad som helst op. Det er naturligvis ikke lovligt, men det var vel ikke en lovlig demonstration, som altså det bliver svært at bruge det som modargument. Det synes jeg er en vigtig pointe i forhold til det, jeg gerne vil stille som en diskussion på, hvordan lovgiver vi, hvordan regulerer vi. Der er altså også tale om ulovlig anvendelse. Det er langt den mest udbredte anvendelse om civil i øjeblikket. Det er en lov. Hvad må man overhovedet? Hvad er loven? Man må indkøbe en drone, og så må man flyve med den de steder, hvor det er tilladt, og så skal man søge Trafikstyrelsen om tilladelse. Altså man skal simpelthen vælge, at man har købt. Det er på den måde jo lidt ligesom, hvis man sætter overvågningskamera op, det bør man jo også fortælle datatilsynet. Problemet er, at det er der ikke ret mange, der gør, der er heller ikke ret mange, der fortæller, at de er ikke for gode. Hvis man ringer til Trafikstyrelsen bag og siger, at jeg har købt en drone, jeg vil gerne købe med den hjemme i min lille have, den skal følge min søn i skole eller et eller andet, så får man et blankt nej. Sådan er det ikke tilladt i dag, så det er sådan set rimelig stærkt reguleret. Det handler om flysikkerhed, når man spørger trafikministeren, men man kunne jo også sige, at det handler altså også om privatlivets fred.
det er jo en diskussion. Forskellen mellem en drone og kan man sige, en uheldig er det, at der er kamera på, kan man sige, at det vil gøre jamen, i virkeligheden kan du sige, at et modelfly ville også falde ind under den brede fortolkning af et ubemandet flyvende fartøj, ja. Som du kontrollerer via en... Det er jo ikke noget lovligt. Du må ikke flyve med... altså, du må ikke flyve alle steder, ja. Med et flyvesky. Jeg undrer mig lidt over, at du siger, at man skal melde køb af dronerne. Fordi hvis jeg læser BL94, der regulerer flyvende, så må jeg godt flyve med den. Uden at melde den, hvis jeg flyver det tilladte sted. Ja, du skal tilladte steder. Hvis du gerne flyver hjemme i Lillehaver, ja. Det skal du melde. Men ikke købe. Jeg skal have tilladelse til at flyve. Du skal tilladelse til at flyve. Ja. Det er rigtigt. Ja. Du må også gerne flyve med den indendørs. Altså, så på den måde, det er ikke sådan, at staten vil lave... Jeg vil også bare lige købe, jeg lige vil være sikker på, fordi så vidt jeg læste det, så er købet. Der er ikke meldepligt på købet. Men det er jo et interessant punkt til at diskutere, fordi hvad betyder det, at man er fri til at købe? Og med grunden her på Bornholm, der er mange steder, ja. Længe ude på bymæssigt bebyggelse. Ja, ja. Men det er der, hvor fristelsen til, altså man kan sige, hvor mange køber den for ikke at filme deres eget udkommer. Ja, nu kan jeg sige, at der præsenterer en virksomhed her på Bornholm, som opererer droner og bygger dem til. Ja. Og vi køber dem til andet end os selv. Ja, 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 jeg køber dem til videresalg og til at udvikle på. Ja, det er klart. Men det er jo, vi repræsenterer så ikke flertal. Men det er ikke fordi... Men det er bare for at sige, der er jo stor kommerciel interesse også. Altså, vi har jo kommerciel interesse i droner. Hvor... Jamen, det er sådan set ikke anderledes. Altså, nej, reglerne er det samme. Jeg kan bare for at sige, der er andre end dem, der vil filme Villahaven. Der er mange andre, og det er jo også det, vi gider og interesserer os for her. Ja. Altså, når vi gerne vil lave en civil strategi og se på erhvervsprojektet, så er det jo ikke fordi, vi gerne vil give udvalgelsen. Vi vil bare gerne undgå, at man som USA pludselig bliver nødt til at grounde tidligere sine droner, fordi man ikke har hørt folk, eller man ikke har taget hensyn til de her ting. Ja. Man pludselig ligger og filmer nogle områder, hvor man ikke er klar at gøre. Den her teknologi skal ikke gøre det muligt at krænke på vand, for at være bare en den der slide viser brandbekæmpelse, en andet rigtig overmagt anlægelsesområde. Dronerne udmærker sig jo ved at kunne gå steder hen, hvor mennesker normalt ikke kunne opholde sig. De kan udstyres med alle de sensorer, som fantasien næsten tillader, og dykke ind og finde folk, der er bortkommet i brand, finde brandens udbredelsesmønster, og den kan gå ind i gift, den kan gå ind i radioaktiv osv. Der er jo så mange muligheder for den form for indsats. Så det er noget, vi kigger meget på, det er Search and Rescue applikation. Og der kan jeg sige, der er en del af dronerne så hæmmet af, i hvert fald de billige er hæmmet af, at de ikke kunne gå op i et vejr, hvor rigtig meget Search and Rescue skal foregå. Altså når der er nogen, der har udviklet en til at gå på havet, men den kunne stort set ikke flyve i modvind. Og det er jo der, hvor det er dejligt, hvis udviklerne taler sammen med dem, der skal bruge det, for at finde ud af, hvad er egentlig krav. Der har vi redningstjenesten. Der er forskellige former for... der er forskellige former. Her taler vi primært om de flyvende. Men bare for at sige, der er jo altså også en droneudvikling på de almindelige landbaserede. Der er de søgående, der er dem, der er under havet. Men de fleste oversætter nok drone med ubemandede flyvende faktor. Så det er det, vi primært koncentrerer os om. Den her vil jeg alligevel lige vise jer, fordi den har den interessante historie, at den er printet på en 3D-printer. Og det giver jo en helt anden teknologiudvikling. Altså det lyder jo science fiction-agtigt, men det er det ikke mere. Det er muligt at printe materialer med bevægelige dele. Den her
er tysk, så vidt jeg husker. Og den kunne i princippet være en del af en udvikling, hvor man kan producere droner i meget stort antal til alle mulige opgaver. Nogle vil måske synes, at den ser uhyggelig ud, men det er jo i hvert fald en effektiv måde at bevæge sig på vanskelig tilgængelig terræn. Så det kan være, at den næste Mars-ekspedition ikke har en drone med, men en printer, som så printer droner. Det er givet, det er jo det er nogle helt nye muligheder. Og ellers er der nogle forskellige typer. Den her det tæller ikke helt som search and rescue. Jeg tog det med, fordi jeg lavede en præsentation, fandt jeg ikke lige det billede af det med sådan en redningskrans. Men det var jo en anden mulighed, at man i stedet for kystbiologistjenester kunne have nogle droner placeret rundt omkring, som reagerer på nødopgave og flyver ud til de steder, hvor skal vi sige, det er en sejler, der er faldet over bord. Flyver ud i nærheden, identificerer vandet i havet med hjælp af termografiske optagelser, og så kaster en redningskrans ud og i øvrigt markerer områder, så der kan komme redningsassistance. Ellers har man set et meget stort anvendelsesområde inden for naturovervågning, og her der er civilsamfundet også blevet en aktiv del. Den store her, det er Boeings gave til NASA. Det er en kæmpe sag, som ligger og holder øje med vejrforandringer over Atlanten. Holder øje med, at der bliver bygget op til orkaner. Det var en gratis gave, kan man sige, men med sådan nogle her maskiner, der er det altså driftsomkostningerne, der er store udgifter. Jeg mener, at det koster 100 mand at have den her i luften. Så det er ikke, hvad man gør for sjov. Til gengæld, så bliver den jo deroppe. Den er på den måde ikke dyr drift. Den er det altså i fire mennesker. Og ellers så her er vi i Nepal, hvor den drone bliver brugt til at overvåge naturområder. Her der er det en NGO, der har overvåget, og jeg tror, det er Tavian, hvis jeg husker det korrekt, på bunden. Så der er en del faktisk NGO'er, især dyrebeskyttelsesorganisationer, som har taget nogle af de her droner i anvendelse. I England der var der nogle af de mere radikale typer, der havde brugt det til at overvåge ulovlig rævejagt. Men når man overvåger det igen, vi er tilbage til det ulovlige. Når man overvåger nogen, som gør noget ulovligt, så plaffer de lige bare ned. Så det gjorde de så. Men altså, det er et, hvad kan man sige, vi har rykket nogle af de her diskussioner og muligheder, som vi har set på internettet. Det må vi lidt rykke ud i den virkelige verden, og vi kombinerer det. Altså alt det her kan jo lade sig gøre, fordi vi har, fordi der er radio, altså mobildækning over det. Det er den måde, vi kontrollerer det på. Nogle af dem i hvert fald. Og så har vi sensorudvikling, som gør det muligt at koppe snart sagt gas og hens på. Og så har vi så de forskellige størrelser. Jeg har et billede lidt senere af, hvor smukt det skal blive. Men altså, det er jo for længe det andet. Altså, det er et oplagt område. Hvor kunne vi ikke den naturovervågning herinde? Jo, altså det de er i gang med, de laver forsøg med det, primært. De udvikler også softwaren til, og det er jo det, der er vigtigt i en droneudvikling. En ting er, I laver hardwaren, så at sige, ikke? Også software. De laver også med software. Elektronik. Ja, fordi det er jo der, det bliver meget spændende, og det er jo der, hvor, altså det er jo det, der skal sættes frit, fordi der har vi jo i Danmark, alle steder, men i Danmark, og også nogle fantastiske muligheder for at kunne udvikle nogle rigtige applikationer til det her. Men de laver 3D-modellering for eksempel af grusgrave med henblik på at kunne overvåge i byggeri for eksempel. Og så det er forretningsudvikling som det er. Ja, også i forhold til varmeudvikling på bygninger. Det vil det være, og når du opfører et byggeri, i stedet for der er nogen, der har en drone, så kan du have en drone, der overflyver og sikrer en præcis positionering.
Der er mange ting. De leder efter kunder, kan man sige, ja. Nu, ikke? Og de udvikler software til. Men for dem er det jo, hvor vi gør det her, ikke af samme årsag som Aalborg Universitet eller DTU. Vi gør det, fordi vi tror, der er penge. Og det tror jeg, vi har. Vi er meget interesserede i at se især på Grønland, hvad de kan det op. Det er jo en anden type drone, der skal have fat i. Det skal kunne nogle andre ting. Men vi har i høje sikkerhed nogle helikoptertjenester, som koster rigtig mange penge. Og det kan være meget svært at komme ud og være til stede i de områder, hvor vi gerne vil være. Og hvorfor vi gerne vil være, det er der jo mange grunde til. Det er rigets yderste grænser, så vi har en interesse sikkerhedspolitisk i at være. Men det kan også være i snart isfri have for at sikre sejladsen. Både øst og vest og Grønland. Der er isovervågning, isbjerge, der er klimaforandring, og så er der selvfølgelig igen search and rescue redningstjeneste, fordi det er klart, det er, at der er forskel på at forlise her i grønlandske farvande, og så forlise et sted oppe i Arktis. Så det er synes vi, et helt oplagt område, hvor måske forsvaret, Grønlandskommandoen, DMI, andre med interesse i området kunne gå sammen og have nogle droner, altså have en dronetjeneste. Fordi der er ingen, der siger, at man behøver have sin egen drone, man kan jo lege sig ind. Så kunne vi få nogle flere erfaringer i et hårdt område, som vil give en robusthed, der måske så vil kunne overføres igen til vores eget. Det var det der de små billeder af små droner, som jeg sagde, at vi viste. Jeg kan ikke huske, jeg tror prisen på den her er godt 1 million kroner. Men den er også flot. Forklædt som myg. Og vil jo være en af de der interessante teknologier i forhold til... det er måske især PET, der synes, at det er en interessant udvikling. Men i forhold til privatlivets fred og sådan nogle ting, der er det jo fuldstændig vildt, hvad det vil kunne betyde fra. Den der tog jeg med, fordi igen, det er en printbar dronefyr. Så hvis man kan lave sådan en, så kan man jo finde ud af, hvor lille en sensor skal jeg egentlig bruge, hvis jeg har droner nok. Fordi det er ikke sikkert, at jeg behøver NASA's kæmpe maskine med 100 watt. Hvis jeg i stedet for kan lave 10.000 af dem der, og sætte en sensor på, og så drøner jeg dem ud over et, måske flyver jeg en stor drone ud, så smider jeg en masse droner ud over et område, og så får jeg den data, jeg skal bruge. Det kunne være, der var skovbrand, det kunne være, der var noget andet. Så flyver man tilbage igen og samler data ind. Så det, der bliver et marked for sådan nogle print og smid væk. Der kan man så sige, hvad er spørgsmålet der? Det er de samme som dem, vi har snakket om med privatliv og sådan noget, men der kommer også et miljøperspektiv i pludselig, hvis der skal til at drøne en masse af de her ting rundt i vores kultur. Det her er jo et bare et eksempel på, hvad man jo for eksempel kan med en anden måde at se på, altså når man bruger varme som kilde, så har man jo, som I nok har lagt mærke til, så har droner været lidt i modvind her i foråret. Og det, der er sket sådan i dækning af droner, det er så, at man er gået meget i stået kø. At nu har man for eksempel, man har reddet den første mand, som er ved at dø af kulde i Canada. Ham har man reddet ved drone og en termografisk optagelse. Og det, man havde hans anslået position ved hjælp af hans mobiltelefon, men det var ikke nok til at redningshelikopteren kunne finde ham. Dronen kunne så hjælpe på vej og kunne hjælpe redningspersonalet derhen, der var han altså ved. Så det er jo godt, og det er ikke for at sige noget andet end det, men det er jo sådan noget, som dem, der laver droner, super i sig, fordi der har man jo, altså der har man dronen, der redder liv, i stedet for dronen, der bomber eller spionerer, som vi startede med.